Jysk-fynske medier dækker det meste af Danmark. Med et mediehus, der sætter dig i centrum, uanset hvor du bor. Vi er en del af din hverdag, din daglige avis, din ugeavis, dine inspirerende magasiner om alt fra rejser til bolig, din favoritnyhedsside og din morgenfriske radiostation. Her kommer du tæt på nyhederne, på de gode tilbud og de gode historier. Du får inspiration og underholdning og bliver klogere på verden og på det, der sker lige hen om hjørnet. Med vores 13 dagblade kommer vi ud til 475.000 læsere hver dag. De 64 ugeaviser har et samlet oplag på i alt 1,7 millioner hver uge. Og der er 89 millioner sidevisninger på alle vores sites. Her er noget godt for både øjne og ører. Og vi går direkte i øregangen på mere end 700.000 lyttere med god musik, nyheder og spændende underholdning sammen med dagens gode tilbud. Som et af Danmarks største mediehuse har vi i alt 1.750 glade kolleger, der vil gøre en forskel hver dag. Lokalredaktionerne er en del af hverdagslivet og følger med overalt. Spændende historier om små og store begivenheder når både ud i ugeaviser og dagblade. Her finder købere og sælgere hinanden, og vi hjælper med til, at lokalsamfundene har det godt. Som en katalysator for udviklingen. Både hvor vejen ender, og hvor motorvejen starter. Det er store ord, men et mediehus er en naturlig del af den demokratiske proces. Det handler om at tage ordet og at give ordet videre til dig. Her er altid nyt på plakaten og spændende events, for vi engagerer os og tager del. Her kan alt skifte ejer og få nyt liv. For salg er alt fra oplevelser og forkælelse til bilvask og god vin er sat i system med deal-koncepter. Vi er en del af din hverdag og meget mere end det. Jysk-fynske medier er også en moderne virksomhed, der står for alt det, der skaber kommunikation mellem mennesker og mellem køber og sælger. Trykkerier og trykformidlere, distributionsfirmaer, appudviklere samt et film-, web- og reklamebyrå, der alle skaber identitet og opmærksomhed, netværk og dialog. Det handler om dig hver dag. Vi er en del af din hverdag.